Jeg fik da lyst til lige at lave en søndagsvideo om noget, som jeg synes nok er den stopklods, som jeg oplever, at rigtig mange mennesker, måske også dig, lader dig forhindre i livet. Og den stopklods hedder timing. Og jeg vil fortælle dig en lille bitte smule om timing, fordi det faktisk, jeg har ikke selv brugt det ord så meget i mit liv, men jeg hører tit andre bruge ordet timing. Og så bliver hvor timing faktisk bliver til en undskyldning. Så for eksempel dengang, da jeg startede Mindjuice, det er så 12 år siden, der var der slet ikke nogen, der kendte til coaching. Og selvudvikling var sådan ikke særlig populært, mildest talt. Og folk synes, det var vildt dårlig timing. Er du nu sikker på, at det er det rigtige tidspunkt at åbne sådan en virksomhed på? Og det var jeg selvfølgelig slet ikke sikker på, at det var. Ej, hvor dejligt at se så mange mennesker med allerede her, når solen skinner så meget. Så det er faktisk god timing at lave den her video lige nu, umiddelbart. Nej, anyways, tilbage til det andet. Men det her med, at da jeg åbnede Mindjuice, så var der mange, der sagde, at det var dårlig timing. Og jeg var sådan, nogle dage så føltes det som god timing, og andre dage føltes det som dårlig timing. Men nu her, 12 år senere, hvor det er gået så godt for Mindjuice Academy, vi har uddannet over 2.000 coaches, og vi er den højst certificerede coachuddannelse i hele Danmark. Jeg har jo selv repræsenteret ICF i 44 lande i verden, og vi er den førende uddannelse i Danmark. Der synes folk, ej, hvor var det god timing, at du startede for så lang tid siden, fordi I har jo så meget credibility, og det var jo så oplagt at starte det dengang. Så min pointe er, at det her med timing, altså på en god dag, eller på en dag ligner det god timing, på en anden dag ligner det dårlig timing. Men det, jeg vil foreslå dig, det er, at du også har ting i dit liv, som du udskyder, fordi du tænker, at timingen ikke er rigtig. Og det er noget af det, når jeg snakker med folk, eller særligt hvis jeg snakker med folk, om de vil gå ind på vores uddannelse, eller om de vil review vores uddannelse, fordi det er også noget, man kan i Mindjuice, som jeg tror ikke, der er en eneste anden. Jeg har aldrig hørt om en uddannelse, hvor man kunne gøre det på, men også kan man sådan tage uddannelsen igen for en fjerdedel af prisen, bare for at få træningen vedligeholdt. Og så siger folk nogle gange, ej, hvor vil jeg gerne på den uddannelse, ej, hvor vil jeg gerne have den træning. Men timingen er ikke rigtig, fordi at jeg har lige fået et nyt job, eller jeg har lige fået et barn, eller jeg har lige et eller andet, så derfor er det ikke den rigtige timing. Og hvortil jeg siger, jamen der er to ting i det. For det første, hvis du er udfordret, så kan timing ikke være bedre. Fordi selvfølgelig gælder det om at træne sig selv mest muligt, når man er allermest udfordret. Det er jo samme inden for sport. Hvis du skal til olympiaden som landsholds et eller andet elitesportsudøver, så lader du for søren da ikke din coach blive hjemme, så træner du ikke mindre op til det, du skal. Den anden ting er, at når vi bruger timing som undskyldning, når du bruger det som en undskyldning, så vil jeg foreslå dig, at så undertrykker du, hvad der rent faktisk er muligt. Fordi var det dårlig timing dengang, at jeg startede Mindjuice? Det kan godt være, at det var dårlig timing. Who knows? Men nu her, 12 år efter, der ligner det jo god timing. Og det vil sige, hvad nu hvis alt er den rigtige timing? Men det afhænger kun af, eller det afhænger af, hvem du er i det, du gør. At du beslutter dig for, at noget er den rigtige timing. At du begynder at kigge på, hvad du rent faktisk kan skabe, hvad du kan gøre til den rigtige timing. I stedet for at sige, at jeg vil gerne sige mit job. Det kunne også være, at du tænkte, at du gerne vil sige dit job op, men det er ikke den rigtige timing. Du vil gerne et eller andet, men det er ikke den rigtige timing. Og jeg har i hvert fald selv brugt de der undskyldninger rigtig meget i mit liv til, at det var ikke den rigtige timing at studere i udlandet. Det var ikke den rigtige timing, at dit og dut og dat. Og så blev det aldrig til noget. Så jeg tænkte på, prøv at lægge mærke til, hvor tit vi siger, eller du siger, at, eller tænker, at det og det, det gør du en skønne dag. En skønne dag gør du det og det. Når der er, du ved, 8 dage i ugen og 38 timer i døgnet, så vil du gøre det og det. Men ved du hvad, det kommer aldrig til at ske. Der står ikke, hvis du åbner din kalender op, så er der ikke et af felterne, der hedder en skønne dag. Nej, en skønne dag, det er den dag, du beslutter dig for det. Det skal være. For eksempel nu. Jeg havde en pige her for nylig, eller en kvinde, som gerne ville på vores uddannelse.
og hun ville vildt gerne have den træning, vi tilbød osv. osv. Problemet var bare, at der var kun 5 dage til det næste hold startede. Hun kunne ikke se, hvordan hun kunne få det til at ske. Men det var jo fordi, hun undervurderede, hvad hun egentlig var i stand til. Så hvis du vil have noget til at ske i dit liv, så overvej, hvad er der i det for de andre omkring dig i hendes tilfælde. Der havde hun ikke overvejet, at hun kunne få det, gøre det til en fordel for sin virksomhed, at hun kom ind hos os. Hun kunne gå tilbage til mig og sige, hvad nu hvis jeg kommer tilbage med meget mere energi, end jeg har haft på noget tidspunkt på året. Hvad nu hvis jeg kommer tilbage og er klar til at kunne løse de her rigtig svære kommunikationsopgaver. Pludselig så har jeg fået noget mere teori og noget mere træning til at kunne løse det. Så jeg vil bare foreslå dig, at du kan også få mange flere ting til at ske. Hvad enten det er at tage ind på vores næste uddannelse, som starter på onsdag, hvor jeg vil elske at have dig med. Eller du kunne tage uddannelsen igen, hvis du er en af dem, der har taget uddannelsen. Som sagt, til en fjerdedel af prisen. Eller hvis du har noget andet i dit liv, som du har gået og udskudt og udskudt og udskudt og kommet i gang med. Så tag fat i det. Tag fat i det, som du har planlagt til en skønne dag, og gør det i dag. For ved du hvad, du får det så godt af det. Det, som du udskyder til en skønne dag, det er jo noget af det, du rigtig, rigtig brænder for. Ellers vil du slippe det. Så det var bare en lille opfordring til her, at timingen, hvornår er noget god timing. Jeg vil foreslå dig, det er ikke til at sige, om det er god timing eller dårlig timing. Det skifter, det forandrer sig, der er ingen, der kender fremtiden. Personligt så er jeg glad for, at jeg startede MindJuice op på et tidspunkt, hvor at det var dårlig timing at starte en coachingvirksomhed, fordi så var vi måske færre om budet. Hvor i dag, hvis man starter en coachingvirksomhed op, jamen, så er der nogle andre udfordringer, så er der rigtig mange derude. Men uanset hvad, så er én ting sikkert, og det er, at der er brug for coaches, og at efterspørgselen kun bliver større og større og større. Eftersom at for eksempel Wall Street Journal lige har været ude at skrive, at de nye generationer, de kræver en coach på deres arbejdsplads. De vil have noget støtte, de vil ikke bare have rådgivning og svar. Så coaching, jeg tror kun vi har set begyndelsen af. Jeg tror faktisk på sigt, at alle ledere skal tage en coachuddannelse som et minimum. At skolelærer kommer til at skulle tage en coachuddannelse som del af deres uddannelse. I det hele taget, folk der arbejder med mennesker, skal ikke bare selv, altså coache på den måde, de lige selv har lært, så de skal faktisk uddannes i det. Så ja, der var jeg lige havde på hjerte her en søndag, så drop den der en skønne dag. Hvorfor ikke starte i dag på det, som du virkelig brænder for? Fedt, at der var så mange af jer, der så med. Det var så fedt at se jer.